Hej, jeg hedder Katrine. Og jeg hedder Sille. Og vi vil lave sådan et Get to Know Us tag med 10 spørgsmål, som vi selv er kommet op på, som vi burde vide om hinanden. Og det første spørgsmål, det er yndlingsfarve, så du svarer, hvad er min yndlingsfarve? Pink. Ja. Altså, din det er også pink, men hvis du har sådan et mønster, så er det sådan noget, der hedder sådan leopard. Ja. Er det ikke? Jo. Så har vi, alt. Så har vi yndlingssanger, /sang. Mhm. Og du har så mange, du godt kender. Der er en speciel person, som jeg snakker om hele tiden, når jeg hører, og det er en sanger. Og det er, det er et band, men du ved godt, hvem sangeren er. Den er let. One Direction. Og så personen. Harry. Ja! Du kan også lide Charlotte og Ja. Shawn Mendes. Og din yndlingssanger? Jeg kender ikke så. Må jeg godt sige et album? Ja. Er det derudad på 2? Ja, det kan jeg godt. Ja. Det kan jeg godt. Og sanger, ja, okay, jeg nævner nogen. Du kan godt lide Kid. Mhm. Du kan godt lide... Jeg kan ikke nogen af dem der. August. Ja, dem kender jeg overhovedet ikke. So hot. Eller ham kender jeg overhovedet ikke. Du kan altså også godt lide sange, jeg godt kan lide nogle af dem. Mm. Altså, du kan godt lide Shawn Mendes sange og sådan noget, men det er ikke sådan nogen, du er fan af. Nej. Jeg ved ikke. Ja. Yndlingsdrik. Okay, din, det ved jeg allerede. Det er Ice-Tea. Easy. Min. Altså, jeg har alt med verdens. Ja. Altså, jeg vidste bare ikke, om det var det mere, men i hvert fald Arizona. Ja, eller Sprite. Okay. Min livret. Min. Din livret. Jeg tror faktisk ikke, jeg har nogen livret. Det tror jeg heller ikke, jeg har. Okay, altså... Du spiser... Okay, nu skal jeg lige komme i tanke. Okay, bare nævn noget, som vi spiser meget. Pizza. Det hedder vi hele tiden. Ja, pizza, men det er fordi, vi ikke nævner noget. Altså... Vi kan godt lide kartofler i ovnen i hvert fald. Mm. Ja. Okay, hobbyer. Altså, Silles hobby, det er at sidde derhjemme og... Ej, det har du en hobby? Nej. Har jeg en hobby? Det ved jeg ikke. Fitness. Ja, jeg Er det en hobby? går meget fitness, men jeg ved ikke, om det er en hobby, det er noget, der skal gøres. Nej, irriterer dem hinanden. Okay, den ting, der irriterer mig ved Sille, det er, at Sille, hun tænker meget over, hvad hun siger. Hun kan finde på og sådan grine. Hun kan finde på sådan at grine, og så et minut senere, jeg griner virkelig højt. Så nogle ligegyldige ting, og jeg står bare, jeg lader bare, som jeg ikke hører det, og svarer ikke rigtigt. Ellers så siger jeg, nu gør du det igen, og så kan hun regne ud, hvad det er, hun gør. Hvad ser du med mig? Der er så mange ting. Nej, jeg ved faktisk ikke. Ej, det burde være én ting. Jeg skal nok lade mig blive sur. Jeg tager den ting og skriver hjem. Ja. Ej, jeg er bare perfekt. Jeg tror faktisk ikke rigtigt, der er noget, der sådan... En ting, der sådan rigtig Det irriterer mig heller ikke. Det irriterer mig heller ikke. Det er bare sådan... Det er sådan en pæn i næse nogle gange. Ej. Yndlingsminde. Den er let. Og jeg har en, som ikke er min. Og den er let. Okay, mit yndlingsminde, det er en dag, hvor vi havde været til fest hos 2 af vores veninder. Og så kom vi hjem. Og så Silles far og hendes pap, eller Albana, hendes kæreste, eller kone, de var gået i seng, så vi sad nede og vi besluttede os så for at begynde at lave varm mad. Og så åbne op for hinanden. Jeg havde sådan en tudsamtale. No. Ja. Okay. Jeg vil også sige, det der, det er faktisk også det. Og så vores fødselsdag, vi holdt sammen. Det var pink over. Ja, og specielt lavet kage og pisse lort til det. Kagen var lort. Alt for overpriced. Ja, men det var safe med god. Ja. Udover alle de hakkede knive ned i dem og sådan noget, jeg gad ikke engang spise den. Og vi havde bare brugt 600 kroner på den og sådan noget, og så sidder de bare og hakker knive ned i det. Så jeg puttede den ind i køleskabet, og så spiste den selv dagen efter. Eller en gang vi sad på min altan og havde tudesamtale. Nå ja, det kan jeg godt huske, det var lige vores afsluttende projekt, var det ikke? Jo. Okay.
Hvad vil I være som voksne? Sille, hun vil være sådan en, der arbejder med sådan nogle på opholdssteder, sådan nogle besvær unge, hvad det hedder sådan noget. Utilpasset unge. Ja, utilpasset unge. Og Magille, hun vil gerne være make-up artist. Ja. Og hvis jeg ikke kan blive make-up artist, så vil jeg være med at gerne være. Sagde vi til dig i går. Også sådan noget, Ja. ligesom det jeg vil. Meget forskellige ting, men altså. Skole, og hvad synes vi om det? Vi går på Sønderjyllandsskolen i 10. klasse. Okay, hvad tror du, jeg synes om det? Jeg tror, du synes, det er dejligt at gå der. Og der er nogle søde mennesker. Ja. Men det er sådan lidt... not serious. Ja, det er ikke sådan... Okay, Sille, du synes også, det er fint. Vi skal skrive hinanden. Det er det sidste spørgsmål. Okay. Skal jeg starte med at beskrive dig? Okay. Beautiful. Og sød. Og sjov. Du er sjov. Jeg griner altid af dig. Med dig. Jeg griner altid med dig. Ikke af dig. Og jeg elsker også din underlige udbrud, når du bare begynder at råbe lige pludselig. Special. I am limited edition. Ja. Ja, jeg synes Sille, hun er sød. Hun er underlig. Ej, synes du det? Hun er underlig. Altså, Du er god også lidt underlig. weird nogle gange. God underlig, eller sådan en, som... Ja, sådan en, der er underlig, men ikke irriterende underlig. Og så er du også flot og smuk. Du er min best friend forever. Ja. BFFs. FFs. Det var så, hvad vi havde til jer i dag. Ja. Og vi håber selvfølgelig, I kunne lide den, så vi kan lave flere. Ja, det siger jeg. Okay, og vores sociale medier, de kommer til at stå nede i beskrivelsen. Og så må I følge os, og så kan vi også følge jer tilbage. Ja. Farvel! Okay. Åh, godt at se. Jeg griner. Du tænker på mig.